Velkommen til den første og mest ultimative spermkonkurrence i vores gruppes historie. 2024 bliver året, hvor vi alle viser vores sande potentiale. Er du klar til at træde ind i rampelyset? Det bedste, alle i gruppen er automatisk med i konkurrencen. Fra nu af tæller hver en spiller, hver klat, hver sprøjt. Det er jeres chance for at vise, hvad I er lavet af. Er du klar til at fyre kanonen af og dyste mod de rutinerede spermere i disse 5 forskellige kategorier? Årets topspermer kan lægge flest klatter i 2024. Bedste klat, vis os din mest spektakulære klat. Den kreative, overrask os med din kreativitet af spilleren. Hurtigste hånd i vesten, vær klar, når det hemmelige tidspunkt afsløres. Hvem kan lægge klatten først? De gyldne kugler, stem på årets spermer til spermceremonien i slutningen af 2024. Vinderne i hver kategori får en storslået pokal. Disse priser repræsenterer ikke kun færdigheder, men også ånden og passionen i vores gruppe. Det er ikke bare en konkurrence, det er en rejse, vi tager sammen. Vis din styrke, dit mod og bliv en del af vores fælles legende. Tør du tage udfordringen op? Lad det hvide eventyr begynde. 2024 bliver et år fyldt med udfordringer, triumfer og uforglemmelige øjeblikke. Vi klat tes ved.